Nej, vi skal lade Frejlers lave en sketch. Jo, du kommer for sent ind til... Der er ingen inde i den her butik. Jo, vores fodboldtøj. Så kan I se, hvis man er rigtig tørstig og god, så må man drikke den her. Oh my god. Den smager rigtig godt. Har du lige taget Emils trøje på, eller? Ja, jeg fryser. Ja, og så skal vi bare have den her rigtig cool Fanta Zero Light. Det betyder, at der ikke er nogen sukker i. Og ingen sukker betyder ingen tyk. Lad os lige filme heroppe. Den her skal man bare give til dem, man elsker. Og så bliver det rigtig glade. Fordi det er ligesom et hjerteform. Kadum. Det er bare et hjerte. Og så filmer jeg lige los. Okay. Ja, så nu skal vi simpelthen finde noget, man kan gå. Fordi jeg har faktisk set en rigtig fed stol her. Men du løber for hurtigt. Den her Eurodance. Jeg tror, det skal på min ønskeseddel. Hvad hedder det? Eurodance. Eurodad. Okay. Du filmer ikke mere. Farvel. Hey, vend kameraet. Vend kameraet, så man kan se os begge to. Det kan man ikke sådan her. Jo, du kan bare sådan vende telefonen. Hey, farvel, drenge.